Hvor langt er de kommet? Vi lige kørt forbi der med Carlsberg. Var det Carlsberg? Nej, Carlsberg-station var der ikke på det tidspunkt. Nej, det var en havestation. Hvornår kom den der Carlsberg-station? Den er været omkring 3 år gammel, tror jeg. Noget. Okay. Vi åbnede den der i december. I 17? Eller ja. Sådan noget? Ja, jeg tror det var 17, de åbnede Carlsberg-stationen derude. Okay, ja. Jeg kunne selv stadig se Carlsbergs bygninger derhenne der. Ja. Inden de blev røvet ned nu. Jeg skulle lave det der lorte, som Tom var godt. Jeg har ikke tid. Kom igen i stue. Jeg kan ikke større den engang til. Jeg skal have en lyse. Har du problemer med den? Ja. Det der igen med, den blinker der. Åh. Den er jo været færdig, søger. Ja, jeg skal have en lyse. Ja, så må du have en by. Jeg har stadig haft 7-8.000, og så har jeg også tilbage i min. Det er så. Ja. Det er også efter, at jeg har hjulpet ham hende. Valby. Ja, det er Valby. Ja! Og spiller ridder derovre. Ja, det spiller ridder. Yes! Ja, okay. Men på den tidspunkt, når du kommer igen der, så var måske lidt tidligere, så skal man tage en tur og spille ridder, så du kan se, hvordan det ser ud. Ja. Okay. Det synes jeg, vi skal ja. Gøre. Ja. Er det ikke det, den aftale var? Er det ikke det en deal? Det synes jeg. Så skal du også se lidt, hvordan der foregår det. Ja. Der er ikke så meget indsigt, men der er noget indendørs også, ikke? Og så er der nogle butikker også udenfor, hvor de jysker sådan noget. Nå, der, nå ja, okay. Ja. Så du kan både være inde og ude. Hun er ja. Sådan cirka lidt mere end halvvejs. Har en 14 dage, 3 uger tilbage. Juppi, bliver spændende. Ikke også Rosita. Ja. Hun nyder det.